Hvad så alle sammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen tilbage til endnu en squad building challenge på min kanal, og I havde selvfølgelig nok alle sammen set den komme. Vi har lavet en masse af de her squad building challenges her på det seneste, blandt andet sidst med, special purple kort halløj, Mike Jensen, fordi han fik årets spiller i den norske liga. Nu har vi altså også årets spiller i den svenske liga, selvom jeg mener faktisk det var danskeren der vandt årets spiller. I den svenske liga, men no, okay, fair nok. Det har man da fået det åbenbart. Hans kort ser faktisk helt ærligt, så hans kort ser faktisk sygt ud. Altså 70 dribling, 83 aflevering på en CB alene er sygt nok. 83 forsvar, 84 fysik er faktisk rimelig vild stats. Problemet er bare 55 pace. Næh, knap så godt. Men jeg tænkte, vi kan lige godt bare lige hurtigt få den klaret, fordi det er sådan lidt en tradition her på kanalen at gøre det. Har det sådan lidt, altså, det er nok ikke det værd, og hvis I sidder derude og ikke har særlig mange coins, så lad være med at lave den. I får ikke rigtig noget af det. Jeg gør det bare, fordi jeg godt kan lide at samle på de her spillere her. Så ja, vi kan altså se, jeg sætter lige hurtigt, ja. Ja, jeg kan faktisk hurtigt gå over de ting, man skal klare. Eller de ting, man skal have i holdet. Den er super, super, super nemt. Det er også derfor, jeg tænker lige hurtigt kunne lave den. 10 spillere fra den svenske liga, og så bare én spiller fra ugens hold. Og minimum vurdering på 66, og en minimum holder på 85. Det vil sige, sådan set bare smide 10 svenske... eller svenske ligaspiller ind, og så bare den billigste endform, vi overhovedet kan finde på markedet. Så lad os egentlig bare få gjort det med det samme. Vi kan se, at vi smider alle vores svenske spillere ind på holdet, sætter dem bare ind med det samme. Jeg tror måske lige, vi skal ud og købe en enkelt spiller eller to, men det ender problem, vi kan finde dem så pilligt. Altså, vi sætter de fleste spillere ind her. Igen, der skal være minimum 66 holderen, så det er heller ikke rigtig noget problem. Og for over det kan man sige... sætter spillerne ind her. Det er godt nok nogle lidt lavt rated spillere, men jeg tror ikke det gør så forfærdeligt meget. Vi har sådan tre ekstra spillere her, hvor vi allerede har spillere på deres positioner. De to målmænd bliver lidt svære, men de er også lavt rated, så jeg tror ikke det gør så meget. Jeg tror godt vi kan sætte højre midten hernede på højre back faktisk. Så skal vi sådan set bare ud først og fremmest at finde den billigste informspiller vi kan finde, og så egentlig bare smide resten, svensk ligaspiller ind. Så lad os bare gøre det med det samme. Først og fremmest har vi altså ham her, inform angriberen fra Stuttgart her til Rote, som spiller i den anden Bundesliga. Og altså, ja, egentlig noget specielt at sige ud over, at han var en af de billigste informs på markedet, som passede ind på holdet. Så ja, jeg tog ham faktisk bare. Og således skulle det gerne være klaret. Vi har købt Berget her, en venstre midt, som vi egentlig bare smider ind på center midt, fordi... altså, det skulle meget gerne stadig få fuld kemi alligevel, så vi kan se, vi har brugt meget, meget, meget få coins. Jeg tror, jeg købte 4 spillere i alt, og den eneste, der rigtig kostede noget, det var informen, som gik for, var der 12 kort eller noget. Resten har vi bare købt, du kan se, vi har købt ham her for 350, og så har vi købt et venstre back, hvis vi lige kunne finde ham med det samme. Vi har, vi har ham her, Lundqvist, som vi købte for 300 coins, og sidst, men ikke mindst, så har vi altså Berget, som vi smider ind her, og vi kan se, bum, får fuld kemi, får den range skal have, det hele er sådan set på plads, og igen, vi købte Berget for 450 coins, så vi har sådan godt brugt ikke engang 13k på det hold her, som sagt, det eneste, der kostede noget, det var ja, informen, så ja, igen, hvis der er nogen af jer, der sidder herude og tænker, jeg vil gerne lave den her squad building challenge, gør det kun, hvis I har coins at give af, hvis I virkelig har lyst til det, eller ligesom mig er en samler, eller så videre, fordi det er sådan set ikke rigtigt det værd. I skal teknisk set tænke på, I bytter en inform for en play of the year, basically. Men hvis I vælger at lave det, altså det er meget, meget simpelt. Find den billigste inform, og så bare smid 10 al svensken spiller rundt om. Det er meget, meget, meget simpelt, og burde ikke give jer nogen problemer overhovedet. Så vi ansender truppen, og vi har altså fået endnu en spiller in the house, og det er altså selveste player of the year, Johansson, som igen kort siger, okay, det kunne være bedre, men fint, ved I hvad, I'll take it, endnu en er altså samlet til klubben. Men udover det, så er der altså ikke mere at komme efter i den her video her. Jeg ved godt, det var en lidt kort video osv., men det var egentlig bare lige hurtigt for at få den lavet. Bare for at få en video ud for hyggens skyld, fordi jeg ved, der er mange af jer, der kan lide at se mig lave det osv. Så ja, når der kommer andre, blandt andet Player of the Year eller Player of the Month, Hazard Squad Building Challenge ud. Så jeg skal nok få den lavet til jer, bare roligt. Den kan I glæde jer til i hvert fald. Ellers, ikke så meget andet.
Jeg kan selvfølgelig sige, så mange af jer nok ved, så kommer en ny serie ud med selveste Opinji her på søndag, så den kan I glæde jer til i hvert fald. Jeg har i hvert fald høje forventninger til serien. Jeg tror, den er rigtig, rigtig god. Jeg tror, det er noget, som rigtig mange af jer kunne tænke jer at se, så den kan I glæde jer til. Udover det, så vil jeg lige give en lille hurtig announcement. Der er sikkert ikke mange af jer, der får set det her osv., men hvis, altså, jeg skal nok lave en lidt større video om det på et tidspunkt, hvor jeg lige forklarer osv., men basically vil jeg bare lige hurtigt sige det kort. Jeg er indgået et samarbejde med skinshoppen.dk. Skinshoppen er faktisk en ganske fin, professionel dansk hjemmeside, som sælger skins til jeres PlayStation, til jeres controllers osv. I kan få hvad som helst, altså I kan få NFL, I kan få, I kan få fodbold, altså selvfølgelig, I kan få alle mulige tøjmærker, I kan få biler og sådan noget der, I kan få en masse spil, I kan få en controller med Messi på, altså med Ronaldo på, whatever I har lyst til, og det er det fedeste ved hele det er, at priserne er faktisk rimelig gode, det er slet ikke dyrt i hvert fald, jeg synes personligt ikke det er dyrt i hvert fald, jeg har selv overvejet faktisk at gå ind og købe nogle skins til mig selv, fordi jeg synes faktisk, det er så, altså ikke engang fordi jeg skal, nu kommer jeg til at ramme mikrofonen, ikke fordi jeg skal sidde her og sælge varen eller som helst, jeg synes ærligt talt, 100% jeg skulle prøve at tjekke det ud, det er faktisk rigtig, rigtig fedt. Det endnu federe ved det, det er, at hvis I bruger rabatkoden Krause, så kan I faktisk få 10% rabat derinde. Så det kunne være rigtig, rigtig fedt, måske en lille julegave-idé, noget I kunne fortælle jeres forældre om, whatever, hvis I selv har tænkt jer at købe en osv. Husk, I kan få 10% rabat med koden Krause. Hvis I har tænkt jer at købe derindefra, eller så videre, eller noget i den stil, hvis I har købt og har fået jeres skin og så videre, send det til mig over Snapchat. Jeg har en fan Snapchat for jer, der ikke ved det. Den er Krause YT, Krause YT. Meget, meget, meget simpelt. Hvis I køber skins derinde eller noget som helst, og brugt min rabatkode, send det til mig over Snapchat. Gå ind og tilføj mig derinde og så videre. Jeg accepterer alle, svarer alle og så videre derinde. Så yes. Udover det, så er der altså ikke mere at sige end tusind mange gange tak, fordi I er med alle sammen. Hvis I har en ny video, så husk selvfølgelig altid at smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.